Glædelig lige god dag alle sammen. Velkommen eller velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal vi spille noget mere oppe i Roblox, og vi skal simpelthen spille Great School Breakout. Så vi skal simpelthen slippe ud af en skole. Og det her, det tror jeg er vores sure lærer, der vil prøve at stoppe os fra at slippe ud. Men vi er altså på sommerferie. Vi behøver ikke være i skole mere, så lad os trykke play. Åh, okay, så der er både easy, altså som er nemt, og der er hard, som er svært. Jeg plejer altid at tage easy, men ved I hvad, venner? Jeg synes, vi skal prøve at gøre det på hard. Og så er vi her. Åh, jeg er det first person. Det bliver altså virkelig svært. Wow, det ser godt ud, det her. Ej, prøv at se, han ligger bare herhen og sover. Han snorker. Ej, han snorker helt vildt meget. Altså, hvad står der her? Eftersidningsregler. Du skal ikke forstyrre Mr. Pickle. Det må være ham her og... Åh nej, er det nu? Jeg kunne høre skoleklokken. Nå, altså, han har stadig annoyet forkert. Men ja, ja. Vi skal ikke prøve at slippe ud af eftersidningen. Og vi vil ikke sætte stinkbomber af i klasselokalet. Okay, men jeg har ikke nogen stinkbomber, medmindre vi kan finde det. Så måske vi kan finde... Jeg kan tage et bord. Okay, jeg troede, vi kunne finde stinkbomber måske. Hvad med at kigge herover? Nej, ved I hvad? Jeg tror, vi skal prøve at slippe ud, og vi skal ud herover. Så lad os lige tage denne her, og så sætter vi den der. Jeg kan altså ikke lide skoleklokken. Lige pludselig vågner han jo bare. Men vi skal ud her og op her, men vi skal også finde en screwdriver. Altså sådan en, så vi kan... hvad det hedder på dansk? En skrue? Nøgle? Hvad det hedder? En... ja, noget til at fjerne skruerne med. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har glemt, hvad det hedder på dansk. Lad os lige... Wow, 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 wow. Så er den i hvert fald klar. Så skal vi bare lige finde... Sådan en screwdriver, og... Det, hvad er det her? Starter... Ej, det betød reset. Det var ikke det, der stod. I hvert fald ikke på hverken dansk eller engelsk. Ved I hvad? Så laver vi den bare igen. Så laver vi den bare en gang til. Den der klokke, den skal stoppe. Den skal stoppe, for jeg bliver stresset. Lige om lidt, så vågner han op. Jeg vil gerne have den der. Lige om lidt, så vågner han op, og det vil vi altså ikke have. Men lad os gøre sådan her. Og så tror jeg godt, vi kan komme herop, så snart vi lige har fundet det, vi faktisk skal bruge... Kan vi hoppe herop? Ja, herop. Er der en screwdriver herop? En skrue? Ikke en skruemaskine, men... Ej, hvor er det irriterende, jeg har glemt, hvad det hedder. Men kan vide, hvor den er hen. Kan vide, hvor den gemmer sig hen. Åh, herop måske. Prøv lige at se her. Vi sætter den der. Jeg tror ikke, vi kan komme helt deroppe endnu, kan vi? Men måske vi bare kan klik, klik. Nej, ved I hvad? Vi skal bruge noget mere. Stop, klokke. Stop. Vi sætter den der. Kan vi så komme herop? Op, op. Ja, mand, den er her. Sådan, så tror jeg simpelthen godt, vi kan komme op herover. Perfekt. Vi klikker på den, vi klikker på den, vi klikker på den, og vi klikker på den der. Sådan der. Wow, hallo. Så, ses Mr. Pringle. Var det det, du hed? Prickle? Hvad hed du? Mr. Pickle. Vi ses Mr. Pickle. Jeg er den, der smuttede. Wow, wow, wow. Okay. Jamen, first person's obbies er bare vildt svære. Prøv lige at se, der døde jeg. Generelt synes jeg obbies er svære. Jeg er ikke den bedste til obbies, som I nok har bemærket. Men first person er bare endnu sværere. Ej, nej, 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 præcis, der er sådan en der. Vi skulle have været der. Vi skulle have taget den der. Okay, ved I hvad? Hvordan kommer vi derhen? Jeg tror, vi gør yes her. Sådan der. Og her. Perfekt. Kan vi nå den herfra? Det kan vi sikkert ikke. Vi skal ned her. Det var lidt uhyggeligt. Lad os klikke der. Yes, man. Et grønt flueben. Det kan vi godt lide. Kan vi nå elevatoren her? Oh, det kunne vi godt. Jeg følte ikke, jeg hoppede højt nok. Men det gjorde jeg. Og så nu den op i toppen. Sådan der. Perfekt. Og lad os lige se. Ja, prøv at se. Nu den stoppet. Så. Super godt. Er den stadig stoppet? Ja, godt. Det er altid noget, den ikke startede forfra. Jeg kan ikke lide sådan noget her first person. Fordi jeg kan ikke se, hvor jeg lander henne. Wow, wow, wow. Og generelt kan jeg ikke se, hvor jeg lander hen normalt i oppe'er. Men især i first person er det svært. Okay, så går vi herover og vi går op her, og vi går herover. Og så tager vi en bold. Eller hvad det er. Jeg tror, det er en bold. Hvad skal vi gøre med den? Skal den deroppe i? Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, den skulle derop. Hvad med på den der? Det kunne godt være, at de skulle på den der, men... Nej, for den skal opad, så den skal ikke være tung. Åh, skal vi ramme den der? Kan vi ramme? Det var lidt for højt. Jeg ved ikke, om det er den, vi skal ramme. Lad os lige prøve.
Yes, man, hvor jeg god. Sådan, kom an, Obi, bare kom an. Så hopper vi herop på, og så hopper vi herover. Yes, sådan, super godt. Jeg er simpelthen for god til det her. Jeg er ikke så god til det med at hoppe og alt sådan noget, men puslespil synes jeg er okay, i hvert fald nogle gange. Skal jeg passe på, hvad jeg siger. Vi klikker på den her. Kan vi stoppe den igen? Fordi vi dør jo af det der, gør vi ikke? Stopper det igen? Eller vent, er det sådan noget, der... det hjælper os med at flyve. Det kan vi godt lide. Okay, op her. Det var tæt på. Det var virkelig tæt på. Og så tror jeg, vi skal op her. Og hvad skal vi så? Så skal vi vel op herover. Så skal vi passe på de der laser. Så vi har elevatoren, der skal op her, men den virker ikke. Vi skal over. Oh my god. Okay, vi står lige op i... Fik vi klikket? Sådan, nu klikket. Så skal vi bare lige tilbage igen. Vi gjorde det! Oh my god, det kan være, jeg er ved at blive lidt bedre til op i jer. Ikke at jeg tør at love noget, men åh nej. Oh my god, venner, første forsøg. Okay, jeg tænker, vi skal derop, men først så skal vi måske have den der. Bare ham der, han ikke kommer ind på et tidspunkt. Okay, ved I hvad, jeg tror, vi tager den her, den er sådan rimelig høj, så hvis vi nu sætter den der... Så kan det være, at vi kan kravle op her og hop. Wow, lidt til siden. Klik. Yes, vi fik hammeren. Men kan jeg godt? Okay, jeg har stadig hammeren. Godt. Jeg ved ikke lige... Så faktisk... Kan vi bruge den her igen? Den var altså meget god, hvis nu vi lige drejer os sådan her. Boink. Er det nok så? Wow. Okay, jeg hoppede lidt for langt. Pas lige på. Så sådan der. Kan vi nå? Jeg tror, vi skal endnu højere op. Lad os lige tage sådan en her. Og så hop op. Her, kan vi sætte den der? Nej, det kunne vi ikke. Okay, ved I hvad? Så prøver vi lige at... Vi tager den her, og sætter derhen. Og så tager vi nogle kasser. Hvor var det? Det var her. Godt, vi sætter den der. Og vi tager denne her kasse, og den sætter vi... ovenpå. Er der også noget helt op på toppen, vi vil have? Det kunne godt næsten ligne, det kunne det ikke. Lad os lige prøve at se her. Wow! Ej, jeg faldt ned. Jeg troede faktisk, jeg var højt op lige pludselig. Men det ligner, der er et eller andet heroppe, vi gerne vil have. Nu står jeg herinde. Ui. Det er sådan en bjælketing. Ej, som måske kunne gøre, hvis vi kom herop, så kunne vi bare sætte en bjælke over. Venner. Væk med det her. Væk med alt det her. Vi tager den her. Og så går vi... Ja, vi skal lige vende den lidt om. Bum. Og så prøver vi lige... Vi skal lige se noget her. Hvis vi kan hoppe op her. Ikke midt i... Ikke ind i den. Ja, lad os lige tage spanden. Kan vi gå på spanden? Jeg sidder fast. Sådan der. Op her. Op. Op. Jeg fik spanden lige i hovedet. Det dur jo ikke, det her. Altså, jeg er virkelig dårlig det der. Hvis nu jeg tager... Så nu har vi taget den her. Er vi ovenpå? Jeg tror, vi kom ovenpå. Okay, lad os sætte den der. Var det seriøst bare det, vi skulle? Jeg tror, det var det, vi skulle. Perfekt. Men jeg føler... okay, så vi skal udlægge den. Jeg føler lidt, at det ikke vil hjælpe os at hamre skruerne i. Men det er okay. Vi klarede det. Jeg vil heller her. Nå, jeg vil derover. Det måtte jeg ikke. Hvor er jeg henne? Hvor skal... Wow. Men hvad? Går jeg nedad? Jeg er forvirret. Går jeg ikke opad? Nej, men jeg går nedad. Jeg kunne slet ikke lige finde rundt i det her. Det var vildt forvirrende. Så nu går vi lige ud igen. Og vi drejer selvfølgelig sådan lidt. Okay. Der er mørkt derude. Jeg kan høre ham snork. Vi skal ikke den vej. Jeg så høre ham snork. Der er mørkt derude. Jeg kan ikke lide, der er mørkt. Jeg skal herned. Er han her? Hallo? Er du her? Hvor skal vi hen? Han er derinde. Er det derinde, vi startede? Det tror jeg, det er. Det er derfor, vi kan høre ham snork. Så har jeg altså på fornemmelsen, han kommer efter os. Lige lidt, så vågner han. Og så kommer han ud af døren. Jeg vidste det. Jeg vidste bare. Løb. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Vi løber. Kan vi kaste den her på ham? Det hjælper ikke. Jeg tror måske, vi skal bruge den til noget. Vi skal bruge den derop til... Nej, gå din vej. Vi skal også bruge den der til... vi skal også herind, men der skal vi have en nøgle. Oh my god, vi skal også bruge en der til... det bliver virkelig, virkelig svært det her. Løb, han kommer efter os. Løb! Løb. Vi tager bolden. Vi har den. Nej, du kan ikke bare løbe derind. Nej, godt så. Nøglen er derinde, kunne jeg se. Kan vi skræmme der? Yes. Han er lige hælende på os. Kan vi løbe hurtigere? Det tror jeg ikke, vi kan. Jeg føler, han er lige bag os. Det synes jeg kunne se. Jeg føler, vi bliver taget nu. Okay. Okay. Vi har det her. Vi har det.
Vi har bolden. Jeg holder fast i bolden. I kan se mine hænder. Begge hænder holder fast i bolden. Så vi har den der. Yes, mand. Så skal vi bare have en til den der. Det kan vi godt. Vi kan godt det her, venner. Vi gør det. Vi gør det. Han skal bare ikke være lige bag ved os, hvilket han sikkert er. Så den her gang kigger jeg ikke, for jeg synes, han kommer tættere på, hver gang vi kigger. Så nu går vi hele vejen rundt her. Hele vejen rundt igen. Jeg føler måske godt, man kunne komme forbi ham, hvis man vendte sig om. Men det prøver vi ikke. Okay, tør vi kast herfra? Jeg tror, vi rykker lidt tættere på. Kast! Yes, mand! Og så skal vi ind og have nøglen, og jeg kan bare høre, han er lige bag ved os. Han er lige bag ved os, han er lige bag ved os. Jeg har nøglen, jeg har den, jeg har den, jeg har den! Ud, løb, løb! Han er lige bag os. Han er lige bag os! Jeg kan høre det, jeg kan høre det. Det var ikke der. Hvor er der, hvor vi skulle hen? Var det herover? Var det der? Yes, det var her. Okay, nu skal vi klare den. Kom så, vi er så tæt på. Go, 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 go! Yes! Okay, vi smækkede døren lige i hovedet på ham. Puh, det var godt nok tæt på. Jeg tror, vi skal bruge sådan en her. Og så hopper vi herop, og vi hopper herop. Så sætter vi den der. Yes. Jeg sidder lidt fast. Jeg sidder fast i den. Jeg blev altså lige nødt til at reset. Jeg sad for meget fast der, og så grinte han af mig. Var han dum. Tavlig. Jeg tror, vi tager en til. Jeg ved ikke, om vi skal bruge en til, men nu tager vi en til. Just in case. Sådan her, vi går herover. Og så tror jeg, vi skal herover. Kommer den så tilbage? Det tror jeg næsten ikke, den gør. Så skal vi klikke der for at reset. Men det er jo farligt. Altså, ved I hvad? Vi tager lige den her. Og så prøver vi igen. Never mind. Vi hopper herned. Ah! Den her gang, der grinte han ikke af os. Okay, fint. Vi klikker på den der, så bliver de reset. Det er super godt. Så skal vi altså herop og prøve ikke at sidde fast igen. Det kunne altså, hvis nu vi hopper og trykker. Ja, det kunne vi godt. Godt så. Men det er som om, at jeg skal derhen og have sådan en der. Men det er også som om, at det kan jeg ikke. Så kan vi komme videre. Uden at gå derhen, kan vi klatre op her. Jeg tror også, vi skal ramme den der. Det tror jeg. Men lad os prøve at se, om vi kan komme videre ude. Nej, vi skal ramme den. Åh, okay. Vi prøver igen så. Vi har i det mindste 2 forsøg per gang, fordi nu kan jeg bare hente den her, og så bruger vi den. Og hvis det ikke lykkes, så tager vi den, der er her. Okay, vi kunne også købe en jetpack, men det har jeg ikke lyst til. Den er altså ikke lang nok, den her. Det er den ikke. Det er den så. Glem, hvad jeg sagde. Den er lang nok. Okay. Hvor er det, vi skulle ramme? Det var heroppe. Kan vi nå? Okay, jeg tror godt, vi kan nå. Jeg tror bare, vi skulle sigte lidt højere. Hvad mindre man skal ramme herfra? Okay. Ramte jeg den? Jeg ramte den! Sejt! Okay, perfekt. Så klatrer vi op her igen. Jeg ved, hvad den der rampe er til. Er det for sådan at kunne starte forfra, så hopper man derned? Det tror jeg næsten, det er. Okay, vi hopper op på den her. Wow, prøv lige at se. Det er sådan ret sej idrætshal, den her, synes jeg. Op her. Hvad så nu? Skal vi rundt om? Skal vi ned? Vi skal herover. Okay. Wow! Okay. Åh, nej, venner. Vi gjorde det. Vi gjorde det. Altså, nogle gange så stoler jeg ikke sådan super meget på mig selv til at kunne gøre ting. Gud. Så skal vi stå på line her. Jeg synes da egentlig... Nu skal jeg ikke jinx det, fordi så dør jeg lige om lidt. Men jeg synes da egentlig, at jeg klarer det okay. Og vi har den endda. Vi har den på hard mode. Sådan der. Det skal vi også lige tænke på, så vi klarer den faktisk mega godt. Ja. Jeg vidste, det ville ske. Jeg vidste bare, det ville ske, når jeg sagde det. Altså, man skal aldrig sige, at man klarer det godt. Så falder man ned. Så vi klarer det rigtig dårligt. Vi er rigtig dårlige venner. Jeg er ikke særlig god til det her. Det er meget svært. Op her. Nej. Hallo. Jeg sagde, det var svært. Jeg sagde ikke, jeg var god. Hvorfor startede den så forfra? Eller ikke startede, det gjorde den også, men hvorfor døde jeg så? Okay, vi er heroppe igen. Den her gang, der skal vi bare klare den, så vi går her. Og så går vi her. Sådan. Ej, skal vi seriøst? Okay. Sådan. Yes, og over her. Og hvad så? Vi skal op her. Okay, op af dem her. Perfekt. Op, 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 op. Og så skal vi forbi. Wow! Wow! Okay, så I lige det? Jeg gjorde det i første forsøg. Hvad gør den her? Den starter den bare forfra. Okay, man skal hoppe ned på det rigtige tidspunkt. Det var for hurtigt. Det var for hurtigt. Jeg tænkte, at man nok havde noget fart på, så man sådan ville blive slynget af sted. Men nej, man skal altså hoppe, når den sådan er under en, tror jeg. Så lad os prøve at se endnu. Det var for tidligt. Det var for tidligt igen. Okay, venner. Den her gang, ikke også? Jeg kan mærke det. Den her gang, der klarer vi den. Nu skal du ikke komme og overhale mig. Den her gang, der klarer vi den. Jeg kan mærke det helt ned i min store tå.
Yes, mand, min store tog tager aldrig fejl. Klarede han den, ham der, han skal ikke komme og overhale mig. Wee! Hej, til gengæld så vil jeg gerne overhale dig. Wee! Wee! Sådan der. Måske synes han bare, det er sjovt. Fordi det, altså, det er rimelig nemt at klare den der. Men mindre mand, er det den samme? Vent, er han herover nu? Han ligner den samme, men jeg ved ikke, om han hed det samme. Nu skal vi have denne her, og så står der her, vi skal score et mål for at åbne. Men jeg er ikke sikker på, at vi har lyst til at åbne, fordi jeg kan se, at han render rundt derinde. Nå, vi skal score et mål, og jeg tænker, det må være herovre. Lad os prøve at se. Det var simpelthen for langt. Wow, jeg er god til at kaste. Det var da helt vildt. Så kaster vi sådan her. Tæt på. Det var virkelig, virkelig tæt på. Sådan der. Det var altså ikke så langt. Kan vi tage den igen? Lad os prøve her. Go. Ned. Yes! Vi gjorde det, mand. Ej, han render rundt på sådan en segway. Og jeg kan ikke løbe hurtigt. Okay, løb! Nu har han bare mega hurtigt, har jeg på fornemmelsen. Løb, Emmy, løb! Vi skal ud i kafeteriet. Okay, vi skal ud på badeværelset. Vi skynder os ud på badeværelset. Er der låst? Der ser ikke låst ud. Vi skynder os herud. Du må ikke gå ud på badeværelset. Du skal ud på lærerbadeværelset. Åh nej. Ikke der. Ikke der. Du må ikke komme herind. Han kan ikke nå mig, fordi jeg så... Okay, det kunne han godt. Oh my god. Jeg kan se nu, at vi skulle ind i midten. Han skal lige væk. Hej, Adam. Han skal lige den der vej, ikke? Ja, du er så sur. Løb, Emmy. Nu ved vi godt, hvad vi skal ind i. Vi skal ind i midten. Han forskrækkede mig 2 gange der. Første gang, da jeg troede, han fik mig. Anden gang, da han faktisk fik mig. Så vi skynder os. Jeg kan se, vi skal op her. Vi skal op her. Go. Go, go, go. Yes, man. Jeg elsker at høre, når han er sur. Så nu er vi herinde igen. Så hvad skal vi nu ramme? Den der svæver rundt derop. Kan vi godt? Okay, vi kan godt. Jeg ved, vi kan. Go. Nej, okay, jeg ved ikke, hvorfor. Jeg sagde bare go og klikkede. Jeg ved ikke, hvor mange bolde jeg har kastet efter den her, men rigtig mange, og nu klarede jeg den. Jeg var lige ved at blive sur. Jeg har bare kastet så mange bolde. Jeg er blevet overhalet af baconhår, som hedder Adam, og så ham den anden. Så jeg kommer aldrig nogensinde til at indhente dem igen. Wow, wow, wow. Det her var jeg ikke lige klar på. Og så frem her. Og den her vej, den her. Og sådan. Og jeg synes, at det er svært at vurdere, om man faktisk rammer det. Wow. Nå. Oh, okay. Jeg troede, vi skulle ud der. Hallo. Jeg vil gerne den her vej. Sådan der. Perfekt. Ej, er der 2 veje? Det er der ikke. Godt, kan vi hoppe? Nej, jeg kunne ikke hoppe derovre. Vi faldt derned. Jeg tror, det var meningen, vi skulle falde ned. Det håber jeg. Lad os gå ned her. Wow. Okay, og så... Okay, den her vej. Jeg tror nogle gange, der er 2 veje, men det er der bare ikke. Der er ikke 2 veje. Vi går ned her. Vi kommer langt ned nu. Jeg ved ikke, hvordan vi nogensinde kommer ud igen. Okay. Wow. Okay, han render stadig rundt derinde. Vi tager lige sådan en energidrik her. Og så drikker vi den, og så siger vi pjoooon, og jeg skal huske at hoppe. Det gjorde jeg altså ikke. Jeg klarede det, men jeg glemte at hoppe. Boink. Hop. Wow. Wow. Nej, jeg hoppede over den der. No. Okay, wow, vi løber stadig. Vi behøver ikke en til energidrik. Vi hopper, og vi hopper, og vi hopper. Okay, vi kan godt det her, venner. Vi kan klare den. Jeg ved, vi kan. Nej, men bare igen. Okay, venner, den her gang, der har vi den altså. Det kan jeg mærke helt ud i min pegefinger. Jeg tror, at man skal hoppe, når de der gule ting ikke er der. Men når de er der, så skal man ikke hoppe. Så f.eks. her, der hopper jeg ikke, så skal jeg hoppe og hoppe. Og her, der kommer der en, så der skal jeg ikke hoppe. Wow, og der skal jeg hoppe og hoppe og hoppe her og hoppe her. Men her, der kommer der en, så der skal jeg ikke hoppe. Wow, pas på, der er laser. Og her skal vi huske at hoppe, og her skal vi ikke hoppe. Wow, der var jeg lige ved at miste den og hoppe. Det var bare en rigtig god bøvs. Lad os gå ind her. Oh my god. Hvad er det her? Jeg vil også. Okay, total Mario Kart. Vi får total meget turbo nu på nu. Wow, okay, han fik turbo. Snyd, jeg vil også have turbo. Hvorfor er han så hurtig? Det er virkelig tarveligt. Ej, og han tager også de her. Hvordan skal vi så nogensinde vinde? Jeg tror lidt, det er vores eneste mulighed for at vinde. Det er ligesom, at vi tager dem. Med mindre at... Nej, se, nu er han også tæt på svinget, hvilket vil sige, at han også kører lidt kortere, end vi gør. Flyt dig, fister. Du skal ikke være lige foran mig. Jeg tager det her turbo. Yes, mand. Flyt dig. Okay, vi tager turboen her. Vi tager turboen. Yes. Wow. Han vippede os. What? Hvordan gjorde han det?
Hvad gjorde han lige der? Hallo, din lille snydepels. Jeg vil have revanche, okay? Du taber nu. Bare vent, du taber nu. Go! Ej, han fik turbo igen. Okay, venner, men den her gang, jeg kan mærke, at vi har den. Jeg kan simpelthen mærke det, ellers så køber jeg et Game Pass, der gør, at jeg er hurtigere end ham. Det ved jeg ikke, om man kan, men det kunne være ret sejt, hvis man kunne. Vi drejer her. Jeg synes, han er langt foran os. Oh my god, venner, hvordan klarer vi den her? Hvordan skal vi nogensinde klare den her? Jeg ved ikke, jeg synes også, der er sådan et eller andet med, at når jeg rammer ham i siden, hvilket jeg gør for at prøve at komme foran ham, så bliver han bare transporteret op foran mig i stedet. Så prøv at se, nu tager vi den her turbo. Flyt dig! Flyt dig! Og så tager vi her. Det her turbo. Yes! Okay, vi er foran. Vi er totalt meget foran, venner. Vi klarer den. Vi klarer den nu. Jeg har på fornemmelsen, vi klarer den i hvert fald. Jeg håber, vi klarer den. Go! Okay, jeg synes, jeg kunne høre, at hans turbo var langt bag min. Så lad os prøve at se, vi går igennem her. Så lytter vi lige. Ja, der kom hans turbo. Okay, vi klarer den. Vi gør det. Yes, mand. Tag den. Sådan. Hvor sejt, mand. Hvad skal vi så her nu? Skal vi op her? Hvor skal vi hen? Jeg tror, vi skal klatre op her. Okay. Yes, mand. Sådan der. Endelig vandt vi Mario Kart. Det kan godt være, jeg har klippet i det, så det ligner... Au. Så det ligner, jeg måske kun prøvede det 2 gange. Eller hvor mange gange, jeg nu lige har klippet det til. Men jeg tror måske faktisk, jeg prøvede det omkring 10 gange. Så ja, det var totalt snyd. Den snød mig totalt. Hop igen. Og ned her. Godt. Okay, og så er der lige en laser her, vi skal hoppe over. Og over her. Nej, nej, please sig den gemte. Nej, vi starter helt forfra hernede. Nej, jeg synes, det var svært. Hvorfor gemte den ikke, at jeg var kommet over den her? Okay, nu er vi her igen, så vi hopper over, og den her gang, der skal vi bare klare den. Yes, mand. Og så hopper vi over her. Og så ved jeg ikke, skal man hoppe over sådan her? Det tror jeg var det, man skulle. Det håber jeg, det var. Jeg synes, vi klarede det. Oh my god, hvad laver han hernede? Seriøst. Hvad er det, han er kommet i en slags ret sej rullestol? Oh my god. Han skyder bøger efter os, så skyder vi maling efter ham. Kan jeg godt lige sige dig. Gå væk, gå væk, gå væk, gå væk. Kan jeg holde den inde? Det kan jeg ikke, men jeg kan trykke lynhurtigt. Oh, what? Hvad er det? Ej, au, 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 au. Du løb, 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 løb. Au, vi bliver ramt igen. Au, vi bliver ved med at blive ramt. Au. Ah! Nu rammer han os rigtig meget, men altså nu har vi ham. Vi har ham. Jeg tror, vi klarede det. Vi bliver bare ved med at snurre ham rundt. Yes! Mand, og vi klarede den. Vi klarede den. Jeg vil ikke have den her mere. Jeg skal klikke her. Jeg tror, jeg åbnede busdøren. Kan vi lukke den igen? Jeg vil gerne hjem nu. Nej, kan jeg køre? Har vi klaret den? Jeg kører bussen, tror jeg. Vi har sat os. Sådan der. Ses, skole. Ses, Mr. Pickle. Jeg tager hjem nu. Jeg fortæller min mor og far, at du kaster bøger på mig. Så skal du nok få ballade. Bare vent og se. Venner, det der med at klare en obby på hard mode, det er jeg rimelig stolt af. Men når jeg så kigger på, at jeg har filmet i 53 minutter og 10 sekunder, så er jeg lige pludselig ikke sådan mega stolt mere. Det har virkelig taget lang tid. En af grundene var simpelthen også, at på et tidspunkt der døde jeg. Og så kunne jeg ikke, så respawnede jeg ikke. Jeg kom ikke et sted, hvor jeg kunne starte forfra, og det hjalp simpelthen heller ikke at reset karakteren. Så der blev jeg nødt til at starte helt forfra. Og det var en af gangene med det der Mario Kart noget, så det var totalt tarveligt. Men hey, prøv at se her, vi har klaret den. Yeah, winner's badge hard. Så den der, så kan folk bare lære det. Speedpad. Den her kunne jeg godt have brugt, da jeg kørte Mario Kart med ham. Sådan der. Og jumppad. Så nu kan vi... Wow! Oh my god. Men venner, det bliver det for dagens video. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis kun smør... Men venner, det bliver det for dagens episode. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis kun så husk meget gerne at smide videoen et like. Det vil gøre mig mega glad. Husk også meget gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og godt tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og ellers så håber jeg bare, at I har det mega rigtig meget godt, indtil vi ses igen. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej. Hvad sker der, hvis jeg hopper herud? Wee! Farvel!